Spørgsmål A. Angiv, hvad man kan iagttage på dine tegninger. Så vores gruppes tegninger, de var jo ikke ligefrem de flotteste tegninger, som man nok godt kan se. Men jeg synes dog stadig, at man godt får sådan en god fornemmelse af, hvordan det er, at klinten den ser ud. Altså jeg synes jo, at den minder lidt om Søren Abelsgaards illustration af Stevns Klint. På hans billede, der får man også et godt overblik over klinten, men jeg føler ikke, at man får sådan en følelse af, hvad det er, klinten den er lavet af. Altså jeg ser det som om, at han kun har tegnet 2 forskellige lag, og jeg synes heller ikke, det er den mest sådan, detaljerede gengivelse af klinten. Men på Charles Lyells billede, der føler jeg dog, at man får sådan en meget bedre følelse af, hvordan det er, klinten den er opbygget. Her ser vi jo klinten fra bunden til toppen, men til gengæld, så har jeg, altså, hvis det ikke var fordi, jeg selv havde været ude og se Stevns Klint, så ville jeg ikke kunne se, hvis jeg bare fik det her billede at vise, at det var Stevns Klint. Men til gengæld får vi et rigtig godt billede på, hvordan den er bygget op. Altså vi ser skrivekridtet og flinten i bunden, og så fakse kalksten og ler, og så noget kalksten ovenover igen. Så jeg føler, at alle billederne, de på hver deres måde, er rigtig gode til at vise, hvad det er, Stevns Klint det egentlig er. Så er der spørgsmål B, hvor vi skal beskrive, hvordan de forskellige bjergarter lag i klinten ved Højerup og Rødvig, og forklare, hvordan de er dannet. Okay, så Stevns Klint, den består jo af kridt og kalk, som der blev dannet for 66 millioner år siden, da Danmark det stadig var dækket af et dybt hav. I bunden af klinten, der findes det der skrivekridt, som jo består af skaller fra mikroskopiske alger, og i skrivekridtet, det er jo som der jo er fossiler fra dyr, som der levede på havets bund. Og over det her skrivekridt, der er der jo flintestenen, og så igen kommer der skrivekridt. Og så kommer der så det her indhak af fiskeler, som jeg kommer mere ind på senere. Og over det her fiskeler, så er der jo det her bryozokalk, og så til sidst, så kommer der jo vores jordlag, som vi kender fra de fleste steder i Danmark. Okay, så et aflejringsmiljø, det er jo de her fysiske omgivelser omkring det sediment, som der bliver aflejret. Så den måde, man kan finde ud af, for eksempel af gamle Stevns Klint, det er, at man kan tage en sten derfra, fra de forskellige lag, som der er på Stevns Klint, fordi de er jo ikke alle sammen lige gamle, og så ved hjælp af isotoper, så kan man altså finde stenenes alder. Men man kan også gøre det på en anden måde, og det er ved at finde fossiler fra dyr, som man ved har levet i den her bestemte tidsperiode. Og så kan man finde et fossil fra et dyr inde i Stevns Klint, som man ved har levet for 65 millioner år siden. Så kan man jo så regne ud, at det må i hvert fald være 65 millioner år gammel. Okay, spørgsmål D. Hvilke forskelle er der mellem bryozokalken ved Stevns Klint og koralkalken i Fakse? Okay, så både bryozokalken ved Stevns Klint og koralkalken i Fakse, det er sedimentære bjergarter, som der er dannet i Danmark, men geologisk set, så er de adskilt fra hinanden, og så er de også forskellige aldre. Så bryozokalken, den er dannet i noget, som hedder Danien, som der er en geologisk tidsperiode, som hedder Danielalderen, og den varede fra 65,5 til 61,7 millioner år siden, og den består, som de fleste kalksten gør af skelet og skalrester af havlevende organismer, altså fossilerne. Og kalkstenen, den har altså navn efter nogle af de her små kolonidyr, som der hedder bryozoer. De er så bedre kendt som mosdyr, og de udgør normalt noget mellem 20-40% af den her kalk. Mens at koralkalken i Fakse, den hovedsageligt dannes af sådan kalkskaller og kalkholdige rester fra koralrev, som der engang har eksisteret i noget stort forhistorisk havmiljø, som vi har haft. Udover det, så er der jo så også en forskel i teksturen. Altså, da vi var ude ved Stevns, så kunne vi altså mærke, at det her bryozokalk, det har sådan en meget tæt og fin tekstur. Og da vi så kom ud til Fakse, der kunne vi godt mærke, at det her koralkalk, det har sådan en meget mere grovkornet tekstur. Okay, spørgsmål C. Hvordan kan vi vide, at Cretaceous-grænsen findes netop her, og hvilke forklaringer er der på, hvordan den her grænselag er dannet? Okay, så Cretaceous-grænsen, det er jo grænsen mellem kridt og tertier, som der var engang for 65 millioner år siden. Og grænsen den markerer en masseuddøen, som der er en af de største i jordens historie. Og blandt de mange grupper, som der er helt uddøde, der var der blandt andet dinosaurerne, som vi alle sammen kender rigtig godt. Men man anslår altså, at det var over 50% af alle arter, som der levede på det her tidspunkt, som der forsvandt helt ved jorden. Og den her overgang, den ser vi altså rigtig tydeligt i Stevns Klint, hvor når man er derude, kan man se det her lille indhak, som der går ind med sådan et lidt fedtet lag på nogle få centimeters tykkelse. Og det er det her mørke lerlag, som vi kalder for fiskeler. Og i det her fiskeler, der har man altså fundet nogle forhøjede koncentrationer af det her sjældne grundstof, som der hedder iridium. Og at det er sådan, at selve jorden, altså jordskorpen, det er meget fattig på det her grundstof. Og så kan man jo godt høre, at de to ting, de ikke hænger helt sammen. Men det er dog sådan, at meteorer, de har et relativt højt indhold af iridium. Og ja, da større mængder af iridium, det jo er helt normalt i klipper og sten ude i rummet, så er man så kommet frem til den konklusion, at der så har måttet være en stor asteroide, som der har ramt jorden, altså der har kollideret med jorden en gang for de her 5-66 millioner år siden. Og de her store iridiummængder, det må altså så have været blevet spredt ud over hele kloden ved det her sammenstød.
Og de mange arters uddøen, den mener man så skyldes af det her gigantiske meteornedslag. Så det er derfor, at der er så meget iridium ved det her lille fiskeler. Okay, spørgsmål E. Hvilken betydning har kalken i undergrunden for Danmark? Okay, så kalkrig jord, det har først og fremmest en positiv indvirkning på vores biodiversitet, da den er jo rig på næringsstoffer, som der er jo godt for forskellige plante- og dyrearter. Men kalkrig jord, det kan også skabe specifikke naturområder, som kalkenge og kalksøer, som der også har en høj naturværdi. Men altså, kalklag i undergrunden, det er også vigtigt for vores grundvand. På land, der henter vi nemlig grundvand op for de øvre kalklag, fordi vand, det kan altså trænge ned igennem kalklagene, og så kan de danne nogle grundvandsreservoirer, som er jo sådan nogle store, kunstige søer. Og det her grundvand, det er altså en vigtig kilde til vores drikkevand, og også bare sådan vandforsyning generelt i Danmark. Udover det, så bruger vi så også kalk i cement, og så bliver det også brugt som gødning på markerne og til rensning af røg fra kraftværker. Så ja, alt i alt så har kalk i undergrunden altså en rigtig stor betydning for samfundet. Spørgsmål F, som der er lidt om UNESCO kulturarv. Altså jeg synes, det er helt rimeligt, at Stevns Klint den er kommet på UNESCO's kulturarvsliste. Altså, og det er jo fordi, at ifølge mig, så er det jo fordi, at det her ved Stevns Klint, der er der markeret det her fiskeler, som efter sigende skulle være det allertydeligste lag af den her slags fiskeler i hele verden. Og så er den jo ifølge UNESCO's nationalkommission blevet beskrevet som, jeg kan lige læse højt her, et gyldent søm til en af de største naturkatastrofer og masseudryddelser i jordens historie. Og jeg synes bare virkelig, at det er vildt, at man bare ved at se på det her lille indhak ved Klinten, så kan man se altså, så langt tilbage, 65 millioner år tilbage til den gang, hvor meteoren den ramte jorden. Så ja, kort sagt, så synes jeg, at det er helt rimeligt, at Stevns Klint den er kommet på UNESCO's kulturarvsliste, da den kan fortælle så meget om jordens historie. Og så til spørgsmål G, som der er, hvad for et lag, der er øverst på Klinten. Og det øverste lag, det er jo det her jordlag med træer og rødder og græs og en masse. Og det her lag på Stevns Klint, det er hele tiden under forandring på grund af naturkræfter som vejrforhold, vegetationens vækst og erosion. Altså det er et dynamisk miljø, hvor jordlaget det hele tiden ændres og tilpasses på grund af forskellige geologiske og økologiske processer.